Det ender desværre med et nederlag. Hvilke følelser står I med lige nu? Tom. Tom ind i, der er ikke så meget, der lige kører rundt i hovedet. Frustration, skuffelse, ærgelse, alle de ord, man nu kan finde. Jeg må indrømme, jeg er virkelig tom, så jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Det er et andet kinesiske par, I møder. Hvad er det for en spillestil, de kommer med derinde i dag? En, hvor de var alle de steder, vi slog bolden hele tiden. Jeg synes ikke, de kommer med det, vi havde regnet med. Jeg synes ikke helt, de kommer med... Vores plan virker ikke, synes jeg. Altså, jeg ved også godt, der er nogle gange, hvor det er kvaliteten, der er problemet med. Jeg synes, der er mange gange, vi spiller bold, vi har snakket om, at der skulle være plads, hvor der ikke er plads. Og det er jo til deres kredit, men det gør os usikre, og vi får ikke justeret... pas. I har været inde i en god periode. Kan I tage noget med jer videre? Lige nu er det hårdt lige at skulle tænke over, hvad vi kan se videre, men vi skal tage noget videre fra den turnering. Det skal vi til hver turnering, og vi havde en rigtig fed oplevelse i tirsdags, og det er jo selvfølgelig noget, vi skal kigge på, og så havde vi en super lorteoplevelse i dag, og det skal vi også kigge på, så vi tager lidt med fra begge ender.